Mikkel Wulkemuth, anfører for det her U19-hold, der lige er gået videre i UEFA Youth League. Hvordan har man det så? Jeg kan ikke lige beskrive det lige nu. Det er stort for klubben og stort for os som spillere, at vi får lov til at spille de her kampe igen. Jeg kan ikke beskrive følelsen lige. Det er fedt. Helt ærligt, ubesejret igennem den her gruppe, I ender med at slå Real Madrid her på hjemmebane og gå videre. Hvordan er det lige? Jeg har ikke turde drømme om det. Jeg har kun håbet på det, men altså, det er rigtig stort. Det er det. At slå sådan et stort hold i Europa, det vidner bare, hvor gode vi er som hold. Og hvordan vi står sammen, når vi er nede, og hvor gode vi er, når vi er oppe. Så det er rigtig stort. Og hvis du skal sætte lidt perspektiv på det, hvor stort er det i forhold til, hvad du har prøvet i din kort karriere? Jamen, jeg har selvfølgelig fået nogle førsteholdskampe, som betyder lidt mere, fordi at det er på en større scene, men det er også opad, det her. Det er rigtig stort for mig, at bære anførerbinder for sådan et hold her, og så gå videre. Det er rigtig stort. Og kulissen her på Frederiksberg Idrætspark, næsten 2.000 tilskuere. Hvad siger du til den? Jeg var rigtig imponeret i dag. Det var en fornøjelse at spille derinde, og bare kunne mærke dem ude på lægterne. Det var en 12. mand. Det var fedt. Det var det. Hvordan skal det fejres? Nu skal vi have noget godt at spise, og så skal vi ind og se de store i aften, som forhåbentlig også tilspiller sig og går videre, ikke? Men vi skal da ind og danse nu, det skal vi da, det er helt sikkert. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.